husmetermål. Ja, hvad er der? Nej, det var ikke noget alligevel. Jo, sig nu, hvad er der? Jo, du ved godt, vi to, vi er jo de bedste venner. Ja, det er vi. Ja, men jeg har jo også andre bedste venner, fordi hen i skolen, der har jeg jo også nogle bedste venner, for du er jo ikke henne i skolen sammen med Skrabbe Larsen. Og hen i skolen, der er jeg bedste ven med en, der hedder Karl. Og Karl og jeg, vi er faktisk blevet uvenner i dag, og det er jeg rigtig ked af. Så selvom jeg har dig at lege med, så mangler jeg jo nogen at lege med henne i skolen. Ja, ved du hvad, det kender jeg faktisk godt, det der med, når man bliver uvenner med sine bedste venner, og man bliver rigtig, rigtig ked af det. Nogle gange, så er det også en god idé at huske at invitere nogle andre til at komme og lege ens leg, også selvom man bare er de bedste venner. Jeg skal fortælle dig om to, jeg kender, som også godt kender til det der med at være bedste venner. Nogle gange, så kan man godt føle det som om, at man har bare ikke lyst til at lege med nogen andre i hele verden, og man glemmer, at der er andre i klassen, som faktisk også kunne være sjove at lege med. Og så lige pludselig, så kan det være, at den anden siger noget, som man bliver rigtig ked af, og så bliver man sur. Og det kan være, at det går så hurtigt med at blive sur, at man glemmer at spørge, hvorfor sagde du det? Og i stedet, så tænker man, nu vil jeg aldrig, aldrig nogensinde lege med hende eller ham med. Og så kan det være, næste dag hen i skolen, at den anden er syg, og så får man det faktisk endnu værre, fordi man er jo både blevet uvenner, og den man jo allerhelst egentlig vil lege med, også selvom man stadig måske er lidt vred, er heller ikke i skolen. Og så opdager man måske, at det er lidt svært at lege med de andre, også selvom man måske går hen og inviterer og siger, jeg har fundet på at lege dåseskjul, har I lyst til at lege med mig og lege dåseskjul? Fordi det kan jo være, at de andre syntes, at fordi du hele tiden legede med hende den anden, eller ham den anden, at så vil du jo heller ikke lege med dem. Og sådan kan nogle af de andre børn jo faktisk også godt føle det. Det er, at I to faktisk ikke vil lege med dem. Så det er egentlig ikke kun, at dig der føler, at de ikke vil lege med dig, men at de faktisk også føler, at du ikke vil lege med dem. Det har jeg aldrig tænkt over. Det var da meget klogt sagt, det der musmetermål. Jamen, tak skal du have. Det var da så lidt. Ja, jamen, så det er bare fordi, nogle gange så har jeg jo tænkt, at hvis jeg leger med min bedste ven, og så pludselig leger med nogle andre, så bliver min bedste ven jo ked af det. Men så er det, du siger, at man bare kan invitere nogen til at lege med os, og det synes jeg jo er en rigtig god idé. Ja, det er nemlig lige præcis det, jeg siger. Fordi der er jo nogen lege, man kan nøjes med at lege to, men hvad nu hvis I gerne vil spille rundbold? Så er I jo nødt til at være flere, så derfor kan det være en god idé, at I to nogle gange finder på en god leg, så vi kan invitere de andre. Så nu må vi videre, og dig, der kigger med derude, kan være det godt, til vi ses igen. Hej hej! Hov, jeg glemte lige at sige, at du kan få en malebog til nogle af tegningerne, der handler om det, vi skal lege. Du skal bare klikke på linket nedenunder. Hej hej igen.